Kom ind. Sæt dig ned. Jeg går ud fra, at du ved, hvad det drejer sig om. Nej. Jeg havde håbet på, at du ikke havde set det. Du kan vel nok forstå, at vi ikke kan have den slags her på stedet. Vil du ikke nok tænke over det? Nej. Farvel. Jeg har lige været, at jeg kan løse i hvert fald det her lortested.